Vi skal lave jern-2-karbonat, og det laver vi ud af 2 ioner, hvor vi har jern-2-klorid og natriumkarbonat. Formlerne for de her udgangsstoffer er FeCl2 og Na2CO3. Reaktionsskemaerne for opløsningen af de to udgangsstoffer i vandet er for jern-2-klorid FeCl2 som solid bliver så skilt af til Fe plus 2 AQ plus 2 Cl minus AQ. Og for natriumkarbonatet er det Na2CO3, som er solid, som bliver lavet til en 2 Na plus AQ og CO3 minus 2 AQ, som så betyder, at den er opløst. Og så har vi reaktionsskemaerne for fældningsreaktionen. Og den lyder FeCl2 opløst plus Na2CO3, som også opløst, bliver til FeCO3, som altså er vores jern-2-karbonat, som så er en solid, fordi den så bundfalder. Og så har vi og der så får vi så 2 af de her tilskuerioner, som er NaCl, som så er natriumklorid. Og det er jo så opløst. Okay, og så går vi videre til ionreaktionsskemaet, hvor der er vi sådan pinpointer hver eneste ion, der er med i det her. Og der har vi så jern-2, som er Fe2, og så har vi 2 klorid, og så har vi 2 natrium, og så 2 karbonat. Og det bliver så omdannet til det her jern-2-karbonat, som er en solid, og så bliver de her 2 tilskuerioner så bare sat på, hvilket er 2 klorid og 2 natrium. Og så her har vi vores simplificerede ionskema, som bare er, hvor vi fjerner alle tilskuerionerne, så har vi bare jern-2 og karbonat, og det bliver så dannet og laver den her tungt opløselige salt, som er jern-2-karbonat. Det var det. Punktum.